Hvad var din første tanke, da du fik at vide, at I fik 3 millioner kroner til et designcenter? Ja, jeg ved faktisk ikke rigtigt, hvad jeg tænkte. Det var en meget speciel situation, fordi vi sad på sådan en skolelederseminar i Viborg, og så fik jeg en sms om, at der stod i avisen, at vi havde fået 3 millioner til et designcenter. Jeg tænkte, hvad sker der? Og så bagefter, så blev jeg selvfølgelig vildt glad. Hvordan gik det for byggeudvalget? Det var op og ned. Det startede rigtig, rigtig svært i det byggeudvalg, fordi det er svært at blive sat på sådan en opgave, hvor man bliver bedt om at tænke, hvilke funktioner skal der være i et rum. Det var rigtig svært for os. Godmorgen til i dag. Hej. Hvis jeg hører her, jeg har lige snakket med dem fra byggeudvalget, og de sidder lidt fast i processen, og jeg tænkte, om vi ikke kunne være med til at lave nogle tegninger. Med Google SketchUp, som vi arbejdede med. Så er der nogen, der har lyst til at være med til at tegne Google SketchUp? Gå op og måle. Ja. Så går jeg op og får taget nogle mål, og så laver I en idé til, hvordan Science Center skal se ud, for vi har ikke ret mange idéer. Hvorfor spurgte du eleverne i 6. A, om de ville skitsere nogle tegninger? Det var fordi, at byggeudvalget sad lidt fast, og så kom jeg i tanke om, at vi havde jo egentlig arbejdet med det her tegneprogram, der hedder Google SketchUp, og så tænkte jeg, det kunne lige være noget for mine dygtige elever at prøve at komme et bud på, hvordan kunne sådan et område se ud. Hvad synes du så om deres skitser? Jeg blev faktisk ret imponeret over nogle af deres idéer. Så var der jo heldigvis nogle elever, som kom og hjalp os lidt og gav nogle idéer til, hvad de tænkte. Og det var ligesom om, det var med til at sætte skub i, hvad vi gerne ville. Og, altså det her med, at vi fik nogle tegninger, i stedet for at sidde og snakke om, hvad skal der være i rummene, så tog vi nogle beslutninger, hvor man bagefter tænkte, hvor kom de lige fra? Men bagefter så er vi jo blevet glade for de beslutninger, vi traf. Hvad gjorde skitserne for det endelige resultat? Byggeudvalget kom fra start, dengang at de der tegninger kom på bordet, og I var nede og fremlægge dem, så gik det stærkt. Hvad synes du så om det endelige Science Center? Jeg tror, det har været lidt svært for mig at skjule min begejstring. Nogle gange så har jeg også taget mig selv i at prale lidt, tror jeg, af centret. Jeg synes simpelthen, det er blevet helt vildt godt. Hvordan fandt I på, at det skulle hedde Lene Hav Centeret? Ja, det er jo sådan en lidt sjov historie. Hele personalet skulle på sådan en tur. Men det var lige der, hvor vi var i gang med at bygge, og vi havde vildt travlt. Så på bagsædet af bussen, der sad byggeudvalget og arbejdede undervejs. Da vi var færdige med alt det, vi skulle have klart, så var der en af lærerne, der sagde, om jeg var klar over, at professor Lene Vestergaard Hav, at hun havde været elev på skolen. Og så tog det ene ord det andet, og pludselig så blev vi enige om at opkalde vores center efter hende.